og velkommen til Ræseren. Lad os finde på Mazzun County, og det er ikke episode nummer 11, det er... Ja, slut og prøv. Det er episode nummer 11, og ikke 10, som der står. Det er fordi, jeg kan ikke komme til at ændre ind i studio på YouTube. Men det tænker jeg, det overlever vi nok alle sammen i dagens Danmark. Og jeg er bagud til den. Det er jo som det bare var. Tobias DK for danske kvinder, som han endelig har frigivet nu. Han har alligevel overdoneret 20 kroner til Ræseren, og han skriver god aften, gamle dreng. Kommer du til at tro, det gør der ikke. God aften, gamle dreng. Hvad mener han, man? Nej, nej, nej. Så kommer Thomas Hansen, mine damer og herrer. Han har alligevel overdoneret 20 kroner til Ræseren YouTube-kanal. Vi skal sige tak til Tobias DK og Thomas Hansen, fordi de har valgt at overdonere til Ræseren YouTube-kanal 20 kroner hver. Det er i hvert fald ikke til kage. Jo! Thomas, han skriver samme, så er det til lidt kage. Nej, Thomas, det var godt. Det var mega godt. Mega godt, mega godt, mega godt. I er nogle skattebasser. Tusind tak for donationen. Vi læser lige af her, det fik jeg at vide skuld. Så skal jeg overhale den derovre bagefter. Det kan være, jeg skal gå ind med det samme. Så ham der, han tager, prøv at se, den kører bare. Det er mega smart. Aha, det er meget dyrt. Nej, nej. Nå, jeg har fået en masse forskellige ting, jeg skal. Er det ikke meningen, at den skulle fylde den her op eller hvad? Nå, det var ikke meget, der var i. Hvor skulle jeg hen med det her? Det skulle jeg ned i Quiry. Nej, det skulle jeg ikke. Jeg skulle herovre. Det er rigtigt. Jeg skal ikke dernede, nej. Jeg skal have noget andet. Jeg skal have det magtige fordel, mand. Prøv at se, han har givet mig en møgbeskidt lastbil, der ikke er vasket. Det er typisk ham, du. Prøv lige at se en gang. 27 kigger allerede med hos Ræseren. Det er mega godt. Husk at join, hvis I har lyst til at spille med. På Mazzun County, og vi skal den her vej. Vi spiller lige til kl. 20.30 cirka. Og så skal den dame have noget gas her. Den skal dame have noget gas. Hvor er jeg ved at komme over hen? Det er faktisk næste gang herovre. Nej, nu når vi lige kører og læser den her, så skal vi lige starte den der chat derovre. Fordi jeg kan godt se, at jeg er håbløst langt bagud. Men det er bare fordi, jeg har tænkt mig at prøve at efterligne nogle andre YouTubere. Fordi de er også altid bagud i chatten. Jeg ved ikke, hvad der sker for dem. Altså. Det der med at læse en chat op, bare fordi man lige sidder og spiller, det kan ikke være så svært. Jo. Nå, Ræseren! Nu tager du sammen, og så kører du herover og tømmer den her. Wow. Var det, du var ved til over, tror jeg. Sådan der. Og så den kan lige komme med et stillbillede, fordi vi skal i tanden. Tobias DK, han drog til beskidt tilbage. Thomas Hansen, han skriver, god aften, Ræseren, alt vel. Lige nøjagtigt, velkommen til. James og Rose kanal skriver, hej. Hallo, James og Rose kanal, velkommen til os. Kom så i gang med hovedet. God aften, har vi haft en god dag, skriver Tobias DK. Det har vi i hvert fald. Det er jo, Ræseren har påskeferie, ikke også? Jeg skal først bare arbejde på det. Haha, det er virkelig godt. Den her skal vi lige, den er allerede færdig. Vi skulle køre en lang tur her nu, for vi skal op og hente noget. Nej, det skulle vi ikke. Vi skal lige tilbage igen derovre. Så skal vi over og hente noget. Ej, hvad var jeg skulle hente nu? Jeg kan ikke huske det. Jo, det var olie, jeg skulle over med. Vi skal lige over og hente noget olie herovre. Haha, mega godt. Far Moli, han har gjort sig opmærksom på, at han er medlem som mega fan i 29 måneder. Det er den med lang tid, Far Moli. Og det er mega, mega, mega tak, Far Moli. Det vil jeg bare sige. Og så skriver han selvfølgelig også god aften, ikke også? Mikkel Pind, han skriver hej. Halløj, Mr. Prime! der kom, jeg kunne ikke lade være, Mikkel. Mr. Prime himself. Det er fordi Mikkel, han godt lide at drikke Prime. Nej, nu er han gået til Faxikon lige en dag. Nå, det var ikke den der, vi skulle have. Fermentel skal vi heller ikke have. Metel skal vi heller ikke. Diesel! Var det ikke diesel, vi skulle have? Jo, det var. Vi tager lige og fylder noget diesel på. Og så går vi lige i tanden imellem, fordi der sker nogle ting herovre, som vi lige skal have set. Jeg tror, den der, han mangler at komme op med noget, den der. Jeg ved ikke, om YouTube har et eller andet problem, fordi at jeg kan heller ikke komme ind og sætte i indstil i redigeringerne. Når man skal sætte op med stream, hvad den afsnit og hvad billede man gerne vil have på. Så hvis der er noget, der ikke kommer op, så er jeg virkelig ked af det. Mikkel Hasbæk. Hej, Mikkel Hasbæk, skriver DK. Thomas Hansen, ja, Tobias. Jeg har haft en lang lundbær. En lang lundbær, mand. Nej, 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 Thomas Hansen. Flemming Nielsen,
der vidste jeg, at den kom bare, når det var Flemming Nielsen. Han har simpelthen valgt at smide 50 kroner til Ræsers YouTube-kanal. Det er mega sejt, Flemming Nielsen. Til en ekstra god påske, skriver han så. Vil du være Flemming? Det kan jeg love dig for, jeg får nu. For divlendalen da. Tusind tak for den flotte donation. Mega sejt, det siger jeg bare. Hvor langt er den her nået? Er den nået? Den er nået helt op på 30.000. Brum, mand. Nej, synkroniseret data. Så er data, mand. Bare kom ind og spil med. Nå, DK skriver, uha, det er også godt, Tom Hansen. Ja, ja, ja. Off, skriver James og Rose kanal. Det ved jeg ikke. Off. Eller uff. Eller skal der stå øf. Det ved jeg. Det kan også godt være. Aha. Nu skal vi se. Vi skal den her vej her. Åh, der er sindssygt, mand. Den er tung. Den her lastbil, når den er fyldt op med 30.000 liter diesel. Det kan jo dog trække sig selv, mand. Hvor godt. Nå. Hej gamle på Holmer, skriver Mikkel Fendt. Ja. Bare giv ham noget rundt, Mikkel. Det må du gerne. Du har fået racerens og Mejbil tilladelse. Ja, lad os endelig fordrage ham der Mejbil i Særne. Mejbil! Har du købt en is til kongen og lille juniormand? Vi skal... Nu må den se at komme op her. Nej, den har ikke været oppe i mig. Chicago Boy, velkommen til som nyt medlem. Det kan vel ikke være. Må ikke bare have vand og fornyser, tror jeg. Nej, jeg ved ikke. Som tid går 17 måneder, tager jeg gerne nogle flere. Ja, mega sejt. Sådan, Chicago Boy, tusind tak. Og så kommer der dame også efter 37 minutter forsinkelse på YouTube. JKN, mine damer og herrer. Kæmpe gule banner hen over hele chatten. God påske. Og så har han Dan Dyne med doneret 100 kroner til raceren, men han lige holder ind i et skilt her, ikke også? Det var flot, det der. Og det er godt, der skal ikke klippes eller noget sådan noget der. JKN, mega mange tusind tak for den seje donation, mand. Hvad sker der med det der kamera nu? Det gik da helt, det var ligesom at se DK, fordi han ikke har pudset sin webcam, og det er pudset i løbet dig nu. Nå, vi skal da ud af her. Jeg er håbentlig langt bagud. Ej, nej. 10 likes er ved at bruge. 27 kigger med. Det er mega sejt. Det er fredag. Er det ikke et langt fredag i dag? Det er den længste fredag, siger man. Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg siger bare til alle dem, der kigger med, at fra lørdag til søndag, så skal I huske, at havemøblerne de skal frem, og så skal I ud også frem. Ikke også? Det er meget, meget vigtigt. Ui, der er færgetrækket fra Bornholm af. Der kommer DK i hans nye tose mere, sådan en mand. Vi kører og slinger lidt her, det ved jeg ikke hvorfor. Nå, jeg kommer i chatten lige om et øjeblik. Jeg skal bare lige ned med den her. Den får alt, hvad den kan trække. 105 km i timen. Det er mega godt. 30 er ved op på, der kigger med. Det er super sejt. Husk nu, at når jeg stopper kl. 20.30, så er der en ny live stream på en anden kanal, og det er garanteret noget med Eurotruck at gøre, tror jeg. Så ved I nok, hvem det er. Så er der en der. Flemming Nielsen, han har lige valgt at smide dagens første gave i chatten til en heldig vinder, som kan blive kanal mellem 50'erne, og det er... Nej, det er simpelthen ringer en lille Lundberg, som er blevet medlem hos Ræseren i en hel måned. Stort tillykke til her og lille Lundberg. Og så kan vi kun sige til Flemming Nielsen. Mega tusind tak, Flemming Nielsen. Det er bare så sejt, det der. Det er... Prøv at se, den kan tåle bakke, den her. 6 km i timen. Det var ikke muligt. Nå, vi skal smide det her ind, når en gang kommer over af. Det gjorde vi lige der. Sådan der. Tusind tak, Flemming. Det er mega sejt. Og nu skal jeg lige over min chat, fordi jeg skal dang dyn med at læse lidt op herovre. Kom så i gang. Jeg er i gang. DK Flemming skriver god aften til dig, mand, og tale i chatten, og ellers spiller med. Tusind tak for det, Flemming Nielsen. Tommy, hvad står der? Tommy Rister. Alt er tilladt. Er offentligt på DRTV. Det var noget af et navn, det der. Hej, er lige kommet. Hvad laver I? Vi spiller Farming. Og jeg vælger bare at sige, Tommy, velkommen til. Han hilser de på Tobias.dk. Cigarboy, god på os alle, og halløjsa til alle store, små, her, sovetryn, skråstreg, kager.
Chicago boy, you have to be nice. Velkommen til Chicago boy. Tommy han skriver, yeah, yeah. Så er dagen, mand. Mega godt. Michael Hansen, god aften, raceren. Hvorfor var du ikke live tirsdags? Michael Hansen, du skal ikke være i det. Raceren var faldet i søvn. Velkommen, Michael Hansen. JKN, han skriver, god aften til alle, og god aften, JKN. Og godt at se dig også, JKN. JKN, JKN. Det er mega godt, det der. James og Roskanal skriver, hej igen, hallo igen. Robert Vej, god aften fra kontoret. God aften, Robert, og velkommen til. Tommy, han skriver, god aften, raceren. God aften, Tommy, velkommen til. Tobias DK til Chicago Racer har spist 4 kremenetter i dag og et helt fad flødekartofler. Han spiser alt for meget mad. Nej, det gør han ikke, DK. Det ved du også godt. Er vi færdige her? Hey, vi skal have den i fremadgående. Ej, nej, nej. Så kører du lidt bil. Nå, vi skal op og hente noget. Nu skal jeg lige se. Jo, jeg skal op og hente noget olie, det var det. Jeg vil helst ikke spørge om, hvad det faktisk skulle, nemlig. Fordi så bliver jeg også mobben, og jeg kan ikke huske noget med det. Så det kan godt være, at den lige den tænker lidt langsomt i dag, men sådan er det jo. We are going this way. Hvad, god aften fra kontoret? Er du på kontoret, Robert? Det er mega godt. Thomas Hansen, racer, så er det lang weekend med masser af grænt mad. I har følget både lørdag og søndag. Jamen, nu Thomas Hansen, nu stopper du. Hvem er det, der kommer der? Der stod kollektor, og han har også kommet ind og spillet, mand. Det er mega godt. Han kører også som en sindssyg, mand. Thomas Hansen, nu stopper du det der. Jeg vil starte med til at følge jer, siger det bare. Nej, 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 nej. Bagud skriver det i går. Ja, jeg har følt bagud. Sonic Gaming, god aften med dig, Jan. God aften, Sonic Gaming, og velkommen til. Som i gang hedder Morfors Gaming. Ah, jødendag, jeg Torben Rasmussen skriver, god aften. Kan du så følge med? Nej, det er som det altid bare at være jøden. Jeg kan aldrig følge med. Men så har de andre ikke noget at mobbe med, hvis ikke jeg lader det være sådan lidt, kan man sige. Vi er simpelthen oppe på 36 seere, det er mega godt. Det er fredag, det er lang fredag, og det er påske, og racer skal først bare være på onsdag. Racerne har fået en fridag af sin direktør i den anden dag. Det er mega. Han kom om morgenen, siger jeg, og jeg sad og ventede i bilen, til det første kom og lukkede op. Der kom en bil. Så kommer han. Sådan kører jeg ikke på arbejde, nej. Så kommer han igen. Skal du ikke have en fridag på tirsdag? Det ved jeg da ikke, om jeg skal, siger jeg så godt. Det synes jeg, du skal. Du kan tænke lidt over det. Okay, så gør jeg det. Så bliver det til, at raceren, han skal holde ved på tirsdag. Det er mega sejt, sådan noget. Det er sådan en chef, kan jeg godt lide. Haha, hvor er det godt, mand. Nå, vi skal lige op og hente noget oil, og det der oil der, det skal vi ned på biogassen med, og så skal vi køre et lidt diesel mere ned til Coriory dernede. Nej, jeg kan godt huske lidt fra Majby. Er det kæmpe skop? Det tror jeg, det er. Ja, det vil jeg da håbe, det er. Ellers så skal vi da finde en anden sted og finde det der kugløg. Nå, hvor langt er vi nået i den chat der? Vi er ikke nået ret langt, racer. Haha! Chicago Boy, DK, det kom ikke bag på mig. Nej, det er ikke. Der er meget, der ikke kommer bag på jer. Nå, hvor skal jeg tanke hen her? Det skal jeg herovre, tror jeg. Nej, det skal jeg da ikke. Er det her, jeg skal tanke? Er det her? Ja, tak, mand. Nu skal jeg skynde mig i chatten, dog. Med den tanker, far Moli, han tror til beskidt tilbage, det går først på arbejde under raceren. Ikke tirsdag. Ja, ja, lige nøjagtigt under. Aha, så er jeg forkert. Det går at være romkuglen. Han skriver lige en sav. Ja, jeg ved godt, hvad du mener med det der romkuglen, ikke? Der var du bare helt af. Nemlig romkuglen skriver, det går Mr. Prime. Haha, Mr. Prime himself. Det er hasning. Lille Lundberg skriver, god aften, gamle raceren over Dogne Tobias DK. God aften, Lundberg, velkommen til. Og så lidt med kæmenskabet, som du vandt fra den glade giver, Flemming Nielsen. Lille Lundberg, Michael Hansen, racer. Du kunne også spille lidt længere i aften, fordi det er påske, og god påske til dig. Ja, det kunne jeg godt, Michael, men nu skal jeg fortælle dig en lille historie, Michael. Jeg tror, at der sidder en hyldesvagt mennesker, og gerne starte med at se noget, kan vi bare kalde det entreprenør. Og jeg har lidt travlt med det der, ikke også? Og så vil jeg ikke tage glæden for Majby, fordi han skal jo livestream hans Eurotruck her. Jeg kalder det øjeutrug, jeg ved godt, det hedder øveutrug. Så Michael, jeg vil gerne, men jeg vil også rigtig gerne i gang med det andet der. Som jeg lovede på Majby Stream i går,
at entreprenøren vender tilbage. Men hvordan det var ledes, det er ikke til at vide. Nå, DK Doven er dig, lille Lundberg. Skriv DK Jannik, han skriver skål. Skål Jannik, vi skal lige have fat i den. Jeg har sådan en, det hedder en Faxi Kondi appelsin, tror jeg. Jeg skal lige have lukket den her, fordi så går det kendt, så får jeg ikke noget af den. Skål, altså. Og god påske! Se, den er samme farve som kylling, den er god. Ej, det var godt det der. Det var mega godt det der. Ja. Du er mere doven end mig, DK, skriver Lillummer. Nej, jeg tror ikke han er. Det skriver han også nej til DK. Chicago boy! Harbe! Der var jeg stemme! Ej, nej, det skete bare ikke det der. Det skete simpelthen ikke. Ej, nej. Nu kan han leve på det der i de næste 4 uger igen, du. Chicago Boy har været at smide et mega fan i stedet hjerten. Og den heldige vinder. Igen, igen, igen. Det er det lange penalhus med 1246 blyanter, mine damer og herrer. Majby, stort tillykke med kanalmedlemskabet hos Rektoren. Stort tillykke, stort tillykke. Og Chicago Boy. Mega, mega. Tusind tak. Fordi du valgte at smide en påskegave op til racerne, ligesom Flemming og alle andre gode, gamle, dejlige, rare mennesker. Ah, det skal I ikke tage på tavlet, bare fordi jeg siger gamle. Nå, vi skal lige have det sidste af... vi skal lige tilbage her. Den bremser ikke så hårdt, den her. Eller så hurtigt, kan jeg bare sige sådan. Vi skal have noget mere olie i her. Nej, vi skal have olien af først. Nu stopper du simpelthen racerne. Olien af, og så skal vi have noget diesel på, og så skal vi op til den Enquiry igen der. Ej, er det heroppe, man skal læse det der? Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Det tror jeg, det er. Eller hvad? Nej, vi skal op på den anden side, kan jeg se derovre. Vi skal det og læse af, for det er en mand, tager nu sammen med. Hvad sker der her? Prime, du skal ikke sidde der og grine. Prøv at se, den kan dårligt trække sig selv, når den er fyldt op, den her. Det kunne godt have trækket til nogle flere brohæfter, den her, tror jeg. Så er der en der, så skal vi lige heroppe og læse af. Bum, mand. Så kan jeg lige komme til anden. Aha! Nå! Som tiden går 17 måneder, tager gerne nogle flere. Den har vi læst i gang, men det er altid godt for at læse sin besked op. Jo flere gange, ikke også, ikke arbejde. Det var langt bagud, gammel, skal jeg lukke mig. Ja, træktøs, skal jeg god aften, rigtig god aften, træktøs, velkommen til. Du er tænker, jeg tror, jeg kan nå ud og spise, inden raceren når bunden af chatten. Ja, det er godt med dig, du. Der var et skidt, raceren. Det var der nemlig. God aften, trækker til søskere, feminister, råbkusker og skål. Det går ikke dem klip op, og raceren kom lige lidt for langt ned i den der chat der. Skal uret frem? Mit ur hænger altid frem. Ja, det er godt, DK. Har skål, skriver Jannik Skål. Hallo, I tager den. Folk skriver mig, vi tog sig bare. Skovlund, god aften, raceren, og den, som spiller med. Og alle i chatten, tror jeg, skal stå. Thomas Hansen. Sådan, Thomas Hansen. Velkommen til Superfan! Mega godt, Thomas Hansen! Tusind tak for det, Thomas Hansen! Det er så nice, det der! Det er mega godt, boys! Jeg skal lige være lidt med den chat herovre, ikke? Det bliver jeg nødt til. Det er jo helt forfærdeligt, jeg ikke kan nå herned, jo. Aha! Tusind tak for det, min elsen, skriver Lundberg. Sådan, Lundberg, mega op med de takker. Jan skriver så bøje ved ham. Jep, det har vi lige gjort, Jannik. Flemming Nielsen, halløj til Majby, halløj til Majby, skriver Cigar Boy, Tobias DK, hej Majby, 1246, raceren når nok ikke at sige hej til dig i dag, jo han gør, DK, jamen så får du timeout. Hej Majby, skriver Mikkel Fedt, Flemming Nielsen skriver velbekomme, lille Lundberg, og han har ikke spist Flemming, ej det er gas. Der kommer lige to save for DK, Michael Frederiksen, god aften til dig, 2 kopper varm kakao, husk kaffen. Nå, ja, det troede du var kakao det der, men det er også fint nok jo. Er den far færdig, den der, eller hvad? Jeg skal have noget diesel i. Vi skal komme med noget mere diesel her. Velkommen til, Michael Frederiksen. Dogne. Hej, Dogne. Majby, skriver Lille Lundberg. Åh, oh, Lundberg, du lever lige farligt, tror jeg. Vi skal have noget mere diesel i, den der. Sådan der. Bum, bum, bum. Sander Elholm, skriver goddag. Goddag, Sander Elholm, og velkommen til. Thomas Hansen, hvad Søren Ræsson, måtte du tage en Lundberg? Ja, det var ikke, fordi jeg måtte tage en Lundberg. Jeg kom til at tage en Lundberg. Det er helt det startede, jeg var ved at lægge noget vasktøj sammen. Og så skulle jeg lige ovenpå i soveværelset, altså, der ligger mit rent tøj op. Nu er jeg... der er noget galt med...
mine talegaver hen, tror jeg. Så skulle jeg lige lægge det sammen, og så gik jeg op, og så lagde jeg det til sig. Ej, jeg kan lige lægge mig 5 minutter. Jeg var lige sådan lidt døs i der. Bum, mand. Kvart i 8, så var hun i racer. Så tænkte han bare, bip. Der var noget, der var gået i vasken der. Lad os bare sige det sådan. Men det er der ikke noget at gøre ved. Og ja. Jeg har også haft nogle travle dage på arbejde. Jeg har været alene til at køre alle, både mandag og tirsdag, fordi min kollega har fri. Og så har der bare været meget sygdom derude, så der har manglet en del folk, kan jeg fortælle jer. Nå, vi skal videre. Jeg tror heller ikke, men så... Nej, jeg tror heller ikke, men så kan jeg jo bare overtage chatten senere.dk. Ej, det er Majby, stop dig selv, ikke også? Hvis du skal også skal læse både din egen og min chat, så bliver du absolut aldrig nogensinde færdig med at læse en chat, vel? Så kan du så godt bare køre den lastbil direkte ind i en klippevæg, og så bare læse chatten. Hvad sker der her? Er det Mikkel Fendt, der laver ballade? Det er Majby. Majby! Du holder og spærer! Har du set det her færgetræk, du laver med mig? Hvad sker der for ham? Bak! Så får han det. Jeg er ligeglad. Nej, det gør han med vilje, det der. Så går jeg bare i tænden. God aften til verdens bedste YouTuber, skriver Tina Larsen. Vil du være Tina Larsen? Hey, jeg elsker dig. Tusind tak, Tina Larsen. Og velkommen til. Her er Skålund. God aften til mig, min sektorfører. Så nu, kan vi, nu bliver det også vores tur. Det var dæmme dejligt. Det er fordi han lige der, han skulle lige... Det der, det husker jeg lige meget ved, det der. Ej, Vilve! Ej, pas du på, I dyr. Det laver han med vilje, så skulle han lige spære, ikke også? Det er langt penal ud der. Ufattelig, den mand, han kan have så mange dyr, der i penal. Ja, det var en udbær. Jeg skulle bare 5 minutter, så meget 2 timer, Thomas Hand. Ja, ja. Der er bag, det går roligt, ikke også? Ja, det kan du, Majby. Nej, det kan han ikke, DK. Mikkel Hansen, racerne, er det hårdt at begynde på job, hvis du er for fandt søvn, siger du? Ah, nej, det er det ikke. Jeg var egentlig også klar det hele, men det var fordi, jeg tænkte, jeg kan lige lægge 5 minutter. Men det kunne jeg også. Det blev bare lige til lidt mere end 5 minutter. Lad os bare sige sådan. Men nej, det er ikke hårdt at starte på job. Det er dejligt at komme på job igen. Jeg får set lidt af det meste af Sjælland, kan man godt sige i hvert fald. Men det er jo også dejligt nok. Og jeg får i hvert fald set en del af København og deres indre gader, kan jeg godt sige. Og det kan jo kun blive dejligt, når man når sommer. Og så tager vi ikke mere om det. Klip, skriver Michael. Nej, nej, Michael, det må man ikke. Don't collect Arnardosen. Bare det er en bil, Ræsson. Eller bare der en bil. Ja, Arne, der var en bil, Arne. Arne, der var en lille bil. Kan vi køre igennem her? Ja, jeg synes, jeg det. Der var en lille bitte bil, Arne. Det er også det eneste. Andet var det ikke. Nå, vi skal lige vente på den her. Den er 8 år og bakke tilbage. Nå, velkommen til Arne manden også. Klip, klip, skriver Skål og Majby. Tiden på 5, tak. Nå, vil I gerne tiden op? Hvorfor har I ikke sagt det noget før? DK, når jeg går ud og spiser, jeg skrev det kl. 19.16. Ja, det er godt. Tillykke, DK. Farvel, DK. Hvorfor, det vil ikke til valget. Hvad sker det her? Åh, det skal vi. Sådan der. Det hedder ETS-raceren, skriver Flemming. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, Flemming. Jeg beklager, Flemming. JKN har lige valgt nogle 4-5 mega fans af sted i chatten. Sådan det, JKN. Og hvem har så vundet her, mand? Lad os da lige se en gang. Joachim Bæk har vundet et medlemskab hos Ræseren i måned. Stort tillykke til Joachim Bæk. Far Moli, der kommer tilbage til gården, for jeg er ikke ved at opgave noget. Romkuglen, den gamle mand, har også fundet medlemskab. Sådan. Stort tillykke til Romkuglen også, mine damer og herrer. Der er 34 gigabyte, der er 15 likes. Kan vi ikke nå 30 likes i dag? Det kunne jeg godt tænke mig. Magnus Larsen, han har også fundet medlemskab hos Ræseren, som mega fan. Magnus Larsen, stort tillykke til dig også. Så har vi... Ej, nej, nej. Lasse Kok, mine damer her. Velkommen til Lasse Kok, som er blevet medlem hos Ræseren i en hel måned.
Hvem skal vi lege kylling her, eller hvad sker der? Hvem er det derovre? Det er mig, Bøge. Kasper Krammebamse! Den store badebold af en gammel arbejdskollega, jeg har haft. Stort tillykke til Kasper Krammebams, Lasse Kok, Marius Larsen, Joachim Bæk og Romkuglen, ikke mindst. Fordi I er blevet medlem af Traceren. Og ved du hvad, jeg også ikke? En uge engang. En mega, det er en pegefinger, det er ikke en langfinger. Det er bare helt hjælp. Mega, tusind tak, JK1. Det er kæmpe stort, det der. Så tusind tak. Skal vi lige tilbage her til Farmer Ole og høre, hvad han har at sige til os, hvad vi skal lave? Det kan være, jeg skulle lave noget markarbejde. Jeg ved det ikke. I really don't. Nej, der stod et hegn der. Altså det her map her, også? Og så alle de der stykker hegn, man ikke kan se. Det nu sidder fast. Det er altså, det er trist. Nå, men Farmer Ole, du kan altid lige værste her bilen, når jeg kommer hjem. Haha! Mega godt! Hvor skal vi hen her? Vi skal herover, tror jeg. Det lyder altså meget godt, den her. Men det kunne godt trænge til et skylder. Så, Danne der. Og hvor er ham der? Farmer Ole? Han er væk. Så vil jeg skære bil. Eller lastbil hedder det. Det var sådan en forkert knap, vi ramte der, Ræsen. Det var meget fint. Vi prøver igen. Det er sådan noget, der sker. Farmer Ole, jeg har ikke tid. Jeg vasker lige bilen. Du må lige vente til, jeg er færdig. Der kan han stå lige over hoppet. Ej, hvor er den også beskidt, mand. Møj, hammerne beskidt. Kom så. Du må ikke stå over på den her vask. Jo, jo. Sådan der. Så kan vi bedre. Så er der bedre oversyn her. De er direkte i den udstilling. Ej, det er nok ikke godt. Prøv at se, hvor flot den bliver, mand. Det bliver mega godt, det her. 37 dejlige mennesker kigger med. Så. Den der skal vi lige have på plads igen. Det går ikke det andet der. Ej, det går stærkt det her. Ræseren har mega tråd lige at se, hvor flot den der ligger også. Prøv lige at se den her. Nå, jeg skal ud og plåge. Det var dæmme dejligt. Jeg trænger til at plåge. Det er jo at køre i en fedt. Hej, det er i hvert fald ikke en Prime, jeg skal ud og køre i. Hej, Farmer Ole. Hvad skal jeg lave? Jeg kan ikke engang komme op på den traktor der. Sådan der. Vi skal op og se dig. Ej, du er stadigvæk gråhøj, dreng. Mark 2 og Mark 4. Hvad med den traktor, du har oppe på Mark 2? Nå, okay, fint. Skal jeg den ikke plås? Nå, fint. Godt. Hvad sagde du? 2 og 4? Det er modtaget. Hvorfor løfter de ikke den der blå der? Det var nok mærkeligt noget at sætte den ned i jorden. Synkroniseret data! Sådan! 40 kigger med! 19 likes! Mega sejt, mand! Nå, så går jeg lige til den herovre. Jeg er så langt bagud, mand. Det er jo ikke, jeg kan ikke huske, hvor jeg lød til. Den der har læst, den har læst, den har læst, den har læst, den der. Jan Helmer, han skriver, hej Jan Hilsen, Balou, halløj Balou. Og helt lige far Helmer og mor Helmer. Det kan arbejde med, det er jo ikke. Skål, Jan, skål. Vi skåler lige faktisk godt i appelsin, skål. Af hjertet tak, skriver Cigar. Nej, det gør mig, han skriver til Cigarboy, så det er mega godt. Fordi man lige har vundet kanalmedlemskab. Cigarboy til Vejby, han får lige to thumbs up. God aften til alle tanden, og Ræsen skriver Skovlund. Selv tak Skovlund, og velkommen til. Så nåede vi så langt, skriver Vejby. Og 12 måneder, mega godt Vejby, det er sådan, det skal være. Så Bøje Værmen skriver Mr. Prime. Yes, det gør vi. Mikkel Fedt, tror du ikke bare, at du skulle lave det der navn om til Mr. Prime der? God aften, Tina, skriver Flemming Nielsen. Rupert Vej, Vejby plejer jo at køre ind i køen. Klippevæg, eller bro, eller en lastbil, eller... Det er nemlig rigtigt, Robert. Tina Larsen skriver, god aften til Flemming, lille Lundberg. Skal du aldrig læse chatten, gamle? Jeg er fuld gang, lille Lundberg. Conny Høgh, hej herre racer. Er herren vågnet og udviklet? Fy, ha, Conny. Fy, ha, det da. Yes, jeg er ålefrisk. Og Thomas Hansen skriver, racer, ved du, hvor kedelig torsdag, kedelig tirsdag at være, uden du var live? Jeg ved, jeg kan ikke gøre for det, Thomas. Jeg var jo faldet i søvn. Du må undskylde mange gange. Vi skal videre her. Jeg beklager, at jeg faldet i søvn. Nå, vi skal afsted. Høj, det lyder godt, det her, vi gør. Vi skal afsted. Prøv at se, jeg er ved at være med i chatten, mand. Magnus, mand, kan du komme ind og hjælpe til? Kan man komme ind? Ja. Det gør man bare, man henter bare mostene. Og husk at være opdateret
mappet. Fordi så kan man ikke komme ind. Det skal være dem, der ligger på Google-drevet. Der kommer far roligt, par to for far roligt også. Du kører jo simpelthen. Vægten han er op for kalket. Ah, det er sådan noget hegn, det er svært at se her. Det er mega spot, det lyder altså fedt, den her gør. Hvem det er ham, Mr. Prime, der har lavet den her traktor her. Nå, skal vi lige slå den der ud, så er vi klar herovre. Vi skal lige overkøbe de her, der er to marker herovre. Vi kan starte på den herovre. Zoome lidt ud her, så får vi lige den der plov ned, og så bliver der dame plovet. Oh, vi zoomer lidt mere ud, sådan der. Den får alt, hvad rammer og tøj kan holde her lige nu. Det kan jeg love jer for. Nu skal vi bruge vindgivet hernede i stedet for. Oh, der er det. Jeg vil jo hellere løfte den her plov der. Det er meget normalt, man gør det, har jeg lavet mig fortælle. Så ned med den der, og så kører vi dame videre op. Så har vi 489 agenten. Hvad er det her? Er der lige ved ham raceren der? Ja. Man skal høre for meget. Ja, agent. Der er lige ved raceren. Raceren kom lige til at tage en lille lur i tirsdag. Ja, sådan kan det ske jo. Jeg skulle lige op med noget vasktøj, og så tænkte jeg, jeg kan lige tage 5 minutter. Og det kunne jeg også. Det blev så lige til 45, eller ikke 45 minutter, det blev til næsten 2 timer i kraft af det. Det blev helt til klokken kvart i 8, og jeg vågnede bare, så tænkte jeg, det er BIP, fordi jeg skulle have været live nu. For den mand. Nå, jeg håber, at vi alle sammen overlever, ellers så er der ikke rigtig noget at gøre ved, jo. Ellers er der ikke rigtig noget at gøre ved. Det tænker jeg lidt i hvert fald. Nå, vi skal videre til anden Bo Christiansen. God aften til alle. God aften, Bo, og velkommen til. Velkommen til Bo Christiansen. Dag, Ræseren. Gleder herre Iversen. God dag, Iversen, og velkommen til. Kære Iversen. Iversen med rutsjebanen. Om sommeren. Ah, det er noget, vi aldrig, Iversen. Det er noget, vi aldrig. Kan vi ikke også bare køre sådan her over, så fri for at skabe ind? En kvart omgang hver gang, tænker jeg. Det er jo to små bakker, vi lige skal have pløjet herovre. Flemming skriver god aften til agent 489, sådan et. Jannik, han skriver skål, skål, Jannik! Kan du så komme op med den der? Nå, jeg fik lige trykket lidt for hårdt to gange på joypanden der. Sådan, der er mange af de der krav. Er det krav eller skader? Det kan jeg ikke huske. Er en skade eller en krav helt sort? Den ene anden, den er både sort og grå, tror jeg, hvis ikke jeg husker helt forkert. Det er ikke fordi, jeg er interesseret i fugle eller noget, men det var bare lige et eller andet, ikke? Så har vi fået Bjarne Thorsen i chatten også. Han skriver god aften til Ræseren over alle andre i chatten. God aften, Bjarne Thorsen. Men når kommer du ind på Discord'en med lyd på? Nej, han er fræk om Ræseren der. Velkommen til, her Bjarne Thorsen. Velkommen til, velkommen til. Godt at se dig, Bjarne Thorsen. Ræseren, han er vågen igen. Dybt vågen. Skal vi lige over have den marke også? Det er far muligt, han lige kørt og kalket nu bare op. Det er faktisk mega godt. Så laver han da lidt en gang med far muligt der. Flemming, god aften til Conny. Ronkun, JKN. Takker for medlemskabet. Så er det, mand. Mega godt. Mega nice. Nu kommer vi lige til at bakke og løfte her samtidig med. Ja, super sejt det her, mand. Jeg synes, det er værd at være varmt igen. Og jeg har ikke nogen piller om kørende, nej. Nej. Nå. Kip skriver god aften til Flemming. Jeg går ind. Tillykke med medlemskabet til de heldige vinder. Skriver jeg går ind. Så tager jeg går ind. Og endnu en gang tusind tak også. Så kommer den kloge mand. Mr. Nicolat. God aften, Ræseren og alle andre ene. God aften, Nicolat. Håber du har en god påske også. Og lad lige Ræseren sige, rigtig god påske til altså. Jeg siger det bare. Husk nu at spise alt det kan i hele påsken. Fordi det skal jeg nok sørge for, at jeg kan. Nå, det er med Mr. Prime, han sender lige en tomme op i webkameraet, kan jeg se. Mr. Prime, har du fået lov at tage hjem til Ræseren fra mor og far? Så du kan komme med til Faxe? Eller hvad? Nej, så er der ikke lige det. Det er bare fordi Majbe, han sidder og ringer mig.
Åh oh, nej, nu far Mole også kom på webkamera. Det gjorde det så slet ikke noget kønner overhovedet. Ej, nej, det er godt, I ikke kan se de andre der. Nej, det er helt galt, man. Nå, det er gas. Cigarboy, når kagetid, honningbomber. Ja, det er det vel, Cigarboy, tænker jeg. Skal der ikke snart have noget jordpaket, der må... Nej! Nu sker det da helt galt, det der. Nu er ham der, byrensmanden, han er åbenbart også kommet på webkamera. Er de benig gale alle tre i dag? Det er lige før, jeg tænkte webkamera, så kunne I alle sammen få lov at se de der bavianer der, mand. Jeg tror, jeg skal have fundet ud af, at jeg ikke kan få sådan en omskifter til Discorden, hvor jeg bare kan trykke på mit streamdæk. Et klip! Så kan den tage et billede af selve Discorden i stedet for. Så kan man altid lige vise det, når man streamer jo. Det tror jeg lige, jeg skal prøve at finde ud af, om jeg kan det der. Malby, du har noget på den ene hånd, der stritter meget gevaldigt. Og det var ikke pegemand, nej. Bare muligt. Har du sat frisyren, eller hvad sker der? Nej. Nej, den er helt galt. Og konen, hun står og garanteret og hænger vasktøj op fra i går af. Hun har ikke fået fri nu. Altså, de er sådan, lige nu, der tager jeg om Michaels kone godt, fordi han er jo så hård ved hendes leververden jo. Hun skal bare knokke det, der er et kvindemenneske. Der er 36 km, vi er oppe på 22 likes og videre. Vi skal lige have 8 likes mere, så gør I resten. Enormt stolt, det kan jeg godt sige der. Nå, halløj, så længe, der er skrevet Chicago-boy. Vi har Dækker, der skriver godaften, Chicago-boy. Kim skriver, det er nu ikke bare tirsdag. Det er jo en uge siden, man har hørt noget til dig. Så er man jo nervøs. Ej, Kim, du er ikke nervøs. Du er født nervøs. Rolig, Kim. Racerne er her stadigvæk. Bare rolig. Are you ready? Hvad er nu taget på det? Nej. Jeg kan simpelthen ikke få min webkamera derovre. Far Moli, han har taget et eller andet på hovedet. Jeg ved ikke, kan vi gøre sådan her? Jeg skal lige prøve noget her. Selv den her telefon, den virker her. Prøv lige at se. Så kan vi lige gøre sådan, så kan vi gøre sådan her. Og så kan vi måske også gøre sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se det derude. Det her, det er simpelthen... I det nederste webcam, det er far Moli, og han har taget et eller andet dyreansigt på hovedet. Jeg ved ikke, om det ligner en hest, eller en æsel, eller en ko, eller hvad det er. Men køn, det er han i hvert fald ikke. Nej. Nu går det helt galt, tror jeg, det er for mig. Så, vi skal lige have det væk. Vi skal videre her. Nej, nu er både Majby og Mikkel stået af fra deres farmerstol, og jeg ved ikke hvad. Hvis ikke det er den ene, der er torset, så er det den anden. Nu kommer Mikkel med et eller andet ovenpå. Hvad er det der for en Mikkel? Det er en abe, han har sat ovenpå hovedet. Nej, den er helt galt nu. Hvad sker der for de der, jeg sidder og spiller med? Far Moli, I'm coming home. Nå, de er simpelthen de der drenge der. Det er mega sjovt, at de lige laver noget fis med raceren her også. Samtidig med de sidder og flipper. Nå. Arne skriver, at Stone Collector, I kunne jo have kigget forbi, at Stone Collectoren, han var live i stedet for raceren. Ja, men jeg var jo, jeg kunne ikke rigtig finde mig selv, Arne, kender du det? Der gik lige noget tid, inden jeg, ja, der gik, lad os bare sige, der gik lige en lille time tid, inden jeg var vågen, efter min elur der. Men jeg håber, det gik. Så havde du været nogle dejlige seere, tænker jeg. Flemming skriver, de sorte er råre. Nå, det er råre, de sorte, Flemming. Ja, jeg tænkte det nok. Flemming, hvorfor har du så ikke sendt et billede til mig på Messenger endnu? Flemming, du ved godt, der skal minimum komme én besked fra Messenger. Fra dig af, om fredagen. Nå, skal vi køre ind i ham derovre? Skal jeg køre i New Holland? Det gider jeg ikke. Far Moli, kør den der. Ja. Jo, gør fjern den der traktor, jeg vil køre fedt. Ja, du skal tage den i Holland derovre. Ja, der er meget mere fed lyd den her. Så. Hvad marknummer? Og det var hvad? Sokom. Så kalder vi det duber.
Nå, 22. Det er der ikke noget, der hedder. 22. Ja, den kan jeg så heller ikke finde. Nå, derovre! Det var da bare sagt, mand. Nej! Ja, det er lige før. Nu sidder der fire tosser. Der sidder Mr. Prime, Blyanten, Farmer Olsen og Stensamleren på webkamera og spiller mega smarte kamera til det. Det skal vi ikke se. Jeg skal have fundet ud af, hvordan man lige kan give den en knap på den der Stream Deck der. Der er Dinkola Dan med ind også. Sådan, Dinkola. Så vil jeg lige kan skifte billedet, spilbilledet, over til Discord-billedet i stedet for. Det skal jeg lige have kigget lidt på her på et tidspunkt. Det kunne være mega, det kan man godt, det er. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan man gør. Det bliver, kan jeg nu komme ind foran den der? Kom så, kom så, ja tak, kom så, kom så. Ja tak. Far Moli, der er ukrudt på den mark herovre. Så, nu kommer der et ord fra Flemming, det vil være det bedste, jeg vidste. Flemming, jeg skal lige have mine briller på. Sådan Flemming, der kom lige. Her har du roen. Fedt billede. Prøv at se. Det her billede, der Flemming lige sendte til. Jeg vil bare lige sige det til jer. Flemming, du er simpelthen det, man kalder en skatterbas. Nå, vi skal have den her i gang. Og det gør vi der. Og det gør vi der ved at få den der ned. Sådan der. Sådan, mand. Det er mega... Nej, nu kommer jeg til at hælde den her. Vi gør lige sådan her, tror jeg. Men så ved jeg godt, så kommer Jan i gang. Det var noget helt der igen, vi rigtig. Det sker jo sådan noget, man laver hele dagen gang med, ikke? Nå! Ej, 33 giver med! Vi mangler kun 3 likes, mine damer her, for raceren, han lige når 30 likes i dag. Det håber vi! Tak, skriver Sandal Holm! Tak for hvad? Men du er også et medlemskab, Sandal, det skal jeg lige ind og tjekke. Eller hvad? Det kan jeg ikke lige se. Jo! Nej! Det ved jeg ikke, hvad han siger tak for så. Eller er mig, der er det forkert? Nå. Skibhyt, der er synkroniseret! Det kan være raceren. Tak for de pæne ord, og god påske til dig og alle også. Jamen, det er velbekomme, Dinkolat. Alt for den ældre mand, ikke? Som man siger. Jeg ikke har troet til beskidt smag. Jeg ikke har skåret skål med nogle bytte påskekyllinger. Nej, hvor er de søde, de der. Jannik, det er den bedste besked, du har sendt til mig nogensinde. 489, han skriver. Jeg skal lige rundt i svinge her, så skal vi nok blive i næsten. Jeg skal lige, så jeg kan se noget, hvad vi laver her. Har du hørt fra ham, entreprenøren? Eller er han råd ind og brumme? Nej, han er ikke inde og brumme. Men jeg kan fortælle så meget, at entreprenøren, han vender tilbage. Og hvordan og hvorledes? Kan jeg ikke rigtig sige mere, fordi han sagde, Græseren, du siger stille, og du siger ikke noget, du har mundkur på. Ja vel, så det måtte jeg jo gøre. Nu er der delen sket et eller andet på mobilen. Jeg skal lige have den her med her, sådan her. Der er kommet noget, jeg skal lige over se, hvad der sker. Det. Nej, nu skal vi have briller på igen. Jeg vil simpelthen ikke. Den der nye mobile. Hey, det kunne de godt have lavet tag. De kunne godt have lavet bukter og noget større, synes jeg. Så man kan lære, for der står, så man ikke kan sætte briller på hver. Vi skal komme og acceptere racer, kønne ansigt. Sådan der. Det er... Nu skal jeg lige være sikker, hvor jeg lyser. Det er, tror jeg. Hvorfor? Nå, det er sådan der. Det er Thomas Hansen, der har valgt at donere 20 kroner til racer. Det er ikke til salat. Okay. Javel, Thomas Hansen, det er modtaget. Kære Thomas Hansen, de går ikke til salat. De går til noget rigtig lækkert, kan jeg love dig for. Og hvad det lige bliver, det må Gud vide nu. Men Thomas Hansen, mega mega tusind tak for den flotte donation. Vi er mobile boxnummeret, så er det, mand. Ej, jeg glemte, jeg har løftet den der super fint. Det er rigtig flot, den her racer. Nej! Yes! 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 Jeg siger det bare, racer. Han har nået 30 likes i dag. Det er så godt! Det er så... Sig mig, far og Ole, hvad er det, du sidder yder på webkamera? Ej, han er simpelthen den dreng. Hvorfor løfter han ikke den der, når jeg beder den op? Sådan der.
Det var bedre. Det kan vi bedre lide, det der. Nå, vi prøver igen. Vi prøver igen. Og nede ved bandit der, så det der. Nå, Kim, jeg håber, det var svar nok. Jeg må ikke sige andet. Det, han er jo mega fed, ham der. Far rolig, haha. Det er læse. Ja, det kunne jeg næsten godt sige, far rolig, men det gad jeg faktisk. Jeg vil bare lade til at skrive til Conny, hyggelig god aften til alle herinde, og god påske herinde også. Og vil du være Conny, i mega meget lige måde, kan jeg. Hvad han og drikker deroppe? Han sidder og drikker cola. Det er mig dyrt. Hvad er han? Nej, nu er han ved at hente en lyserød prime. Nu stopper du, Mikkel, med det der prime der. Det er slet ikke... Nej, den er helt galt. Bjarne Thorsen, det tog længere tid at sove, end du havde regnet med, Rikson. Ja, det kan man sådan set godt sige, Bjarne. Det havde det faktisk. Det tog lidt længere tid, ja. Rokkuglen og Tonsen Kvæld tilbage i Solbro, skriver god aften, Rikson, over i alle andre i tanden, og god aften og velkommen til Solbro, Torben Rasmussen, også kaldet den gæve jyde. Han har været at smide et mega vand i kanten. Afsted i chatten til en heldig vinder! Og prøv lige at se, Oliver Friis, du har vundet et mega fag i chatten hos Ræseren i en måned. Mega stort til. Lykke til Oliver Friis, mine damer her. Og ikke mindst skal vi sige tusind tak til jyden også. Også kaldet Torben Rasmussen. Så mega tusind tak. Jeg over at have mine briller på igen, kan jeg godt se, fordi jeg... Det er jo også, at jeg skulle have min side med her nede på hagen. Kan jeg både køre og dreje den her ud af brættet og læse på den her tape? Vi prøver lige. Kan vi bare den her til at godtage mit ansigt her? Den her kan vi godt nå at få på et træk. Sådan der. Skal vi have lige den der rundt? Kom så. Der kommer en donation fra Erik Olsen! På 10 kroner til Ræsens YouTube-kanal! Sådan, Arne Egon! Tusind takker! På MobilePay! Og mega! Tusind tak! Kære Arne Olsen! Nej, jeg skal være bredere der igen! Så har vi Mr. Flaker! Han er lige kommet i chatten, og han smider simpelthen 5 nye kanalmedlemskaber op i chatten til 5 nye heldige vindere! Og de der dejlige heldige vinder, det var en... Hvad skete der der? Søren Amitsbøl, som har vundet kanalmedlemskab. Det var Christian 31, som der også stod på skærmen før. Jeg kan ikke huske det første navn, der stod. Det var irriterende. Så er der også Michael Jørgensen, mine damer her. Bare roligt, jeg kommer tilbage på gården, for jeg er færdig. Sådan der. Bum, vi står der derude. Ja, slap dig. Martin D. Sørensen, han er også blevet medlem hos Ræseren i en måned. Stort tillykke til Martin D. Jørgen. Hvad sker der nu der? Nu er der endnu i gang en, der har lavet færgetræk derovre. Det gør de med vilje, det der. Men den gang, der giver jeg altså ikke nær Ræseren. Det går ikke, den der. Stopper i festen der. Ej, det er Mejby igen. Mejby! Ej, du kan en vinter, kan du stille ord derfor. Jeg trækker mig ind, så stopper ham, det ved jeg. Ej, okay. Det er en skam, det jeg ikke kan køre stærkere, fordi jeg jagter ham simpelthen. Forhand, hvis jeg kan nå ham. Ja, så skal du ikke sidde og række tungen på det webkamera der, vel? Nej. Bare muligt, jeg har klar til en ny opgave. Men Flanker, han valgte at smide 5 mega fans i chatten. Og de 5 minutter, det var Christian 31, det var Mikkel Mads. Det var Søren Amitsbøl, Michael Jørgensen og Martin D. Sørensen. Kæmpe stor tillykke til alle jer 5. Og Mr. Flinger, kæmpe tusind tak, fordi du har valgt at smide 5 mega vinder til nogle dejlige, heldige vinder inde i chatten. Mega sejt, Anker. Mega sejt. Så kæmpe tak for det. Vi skal den der ned. Nå, far Moli, er du klar? Koker. Hvad sagde du? Mark 7?
Mark 7 eller 20? Nå, Mark 7. Det var ikke. Jamen, der er der ikke noget at hente mælk i. Der er der ikke noget heroppe at hente mælk i. Men det står der ikke heroppe. Ja, det tror jeg også. Men jeg skal køre det her ud på Mark 7, og så skal jeg hente mælk til mig. Jeg ved, det var ikke sådan. Ja, det er perfekt. Det er mega godt. Nå, vi skal videre! Vi skal videre, vi skal videre, vi skal videre! Nej, nu er jeg bagud igen. Det er jo håbentlig, det her. Vi skal lige ud og sprede noget møg ud på en mark hernede. For del, mand! Jeg skal lige herover. Jeg er ved at være færdig. Jeg skal lige have bremset den der. Jeg er langt bagud! Flammer mig til. Det var Solbro, der skrev god aftenræseren og alle andre til den. Det tror jeg faktisk, jeg har læst. Flanker, han skriver, hej, halløj, Flanker. Det er lang tid siden, men velkommen til. Rasmus Fisker, han skriver, god aften, Rasmus Fisker, velkommen til også, Romkuglen. Du må ikke lave helligdag, så kommer Mette F. bare og tager dem. Det er nemlig rigtig Romkuglen. Jamen, res, skriver Cigarboy, så mangler de bare her DK, så er Torseklubben jo samlet på Discord. Ja, det behøver du ikke at lave, Cigarboy. Sebastian Damm, kan man være med? Det kan man i hvert fald, Sebastian Damm, man hælder bare måste, som ligger på Google Drive, og det er vigtigt, at man ikke opdaterer mappet. Eller nogle af de andre mods hedder det. Og så kan man joine. Og Flanker, han skriver det. Hej igen, hallo igen, Flanker. Flemming Nielsen, god aften til Conny. Hej, Flanker, skriver Flemming Nielsen. Det kunne da være raceren. Kniber det med synet, og du kalder mig Kam. Ja, det kunne da, vidste du ikke det? Hej, Flemming Nielsen, skriver Flanker. Romkuglen, han sender lige to omvendte smileys. Så Dane, mand. God aften, Søjbo, skriver Flemming Nielsen. Jørgen Rind, han sætter lige tre Playboy-napper, så Daniel Jørgen Rind, tusind tak for det. Så har vi Jørgen Rind, skyldtid, ja, vil du være Jørgen Rind, endelig en rigtig god mand, skuld, i en faktisk-kondig appelsin. I dagens anledning, fordi det er langt fredag. Skuld! Ej, det var godt det der. Ruben Vej, raceren, når ikke bund i chat i dag. Jo, Ruben. Jeg er lige ved at være der. Jannik, helligdag, hvad drikker du? Appelsinmand, faktikondi. Eller en faktikondi med appelsinsmag. Det var det, jeg ville sige, ikke også? Aha! Torben Jensen, fornår! Han skriver, god aften, gamle! God aften, Mr. Turbo Torben Jensen! Fra Norge! Er der ved at være noget sommer op i Norge, Torben? Det hjælper faktisk på det herhjemme, at der er ved at være nogle varmegrader. Det er dæmme dejligt. Velkommen til, kære Turbo. Thomas Hansen, han er medlem i 4 måneder som superfan. Husk raceren, fødselskomskære. Ja. Det ved jeg, så noget er altid sundt, Flemming. Eller, Thomas. Skulle jeg have været... Nej, det skal jeg. Det er rigtigt nok, den vej her. Hvem er det, der er væltet? Nej, hvem er stukket af for lastbilen? Nej. Nej, se her. Er det Mr. Prime, eller er det Mejby? Det er far Moli, kan jeg se! Nej, far Moli, du skal selv over og vælge din. Nej, far Moli. Ja. Ej, far Moli, nu må du simpelthen. Far Moli, kom! Ej, det er lige før, jeg kan få den op. Kom så! Det var eddermame tæt på det der. Far Moli, så står din lastbil op igen. Sådanne, mand. Så I lige, hvordan man gjorde det der, var. Mejby, der er noget at lære, når du kører ETS2, ikke godt? Raceren, han kan noget med en traktor og en møgspreder. Det kan jeg love jer for. 42 people! Ser med, det er mega sejt. 35 likes er vi oppe på. 14 nye kanalmedlemmer. Hvor stærk kan det lige være, det der? Du. Sebastian Damm, kan man være med? Ja, Sebastian. Men jeg stopper altså 20.30. Om en lille halv time. Niklas Nanke, god aften, Rikson. God aften, Niklas Nanke. Og velkommen til, Niklas Nanke.
Nu kan jeg ikke huske, hvorfor en mark du var i Otto på den her år, tror jeg. Jeg skal lige være sikker. Jeg skal lige ind og kigge en gang, fordi jeg skal... Det var nummer 7, han sagde. Og det er den der, ja. Ja, ja, den er god. Nå, skal vi lige køre den der op en gang? Boop, mand. Så er vi bare klar til at køre møg ud herovre. Nu håber jeg fremover, der er nok møg i den her. Men det er jo ikke til at vide, jo. Nå, vi skal have startet den her også, jo. Og det er jo også nemt at se, hvor man når til her, jo. Det var meget spredt af den der. Og det kan lige gå, den der. Ej, den spreder faktisk rimelig meget, kan jeg se. Vi kan godt køre det længere ud her. Det tror jeg ikke, den gjorde. Ej, prøv at se, hvor det damper. Det er møg, det er helt varmt. Men hvis det lige er kommet ud af koen, så er det jo klart, så er det varmt jo. Ej, nej. Nå, vi kører lige op her. Vi håber ikke, at toget ikke lige er kommet. Det tror jeg, det er. Fordi vi laver bare trick, så man lige laver den der. Bum. Jeg vil lige stoppe den her, så vi ikke får brugt alt for meget møg her. Det var den forkerte, jeg fik trykket på den der. Det var slet ikke den der, jeg skulle trykke på. Jo, for del, mand. Jeg tror, jeg skal have taget min til- og slukknap over på det andet joystick derovre. Fordi så skal jeg kun gøre sådan her, når jeg kører. Det kunne faktisk være meget rart, hvis jeg prøvede at finde ud af det også, jo. Oho! Nå! Torben Jensen, ja, 1 meter med sne. Nej! Så kan man jo ikke rigtig lige kalde det sommer, Torben. 1 meter med sne. Det er godt, det ikke er herhjemme. Arne! Nå nej, jeg troede, du var en kuben, du sad og spiste i, mand. Det var det så ikke. Det er jo den, Arne. Men hvis du er sulten, så tag en finger i stedet for. Sådan, mand. Ind igennem. Hvorfor slukker den ikke? Det er fordi, jeg sidder og trykker på en forkert knap, jo. Så er det klart, at den ikke slår racerne. Nå, vi har stadigvæk 78% i banditten her, kan jeg sige. Så skal vi ikke bare satse på, at vi får det hele marken med her. Det tror jeg faktisk, vi gør. Åh, må det ikke det... Vi kan lade være køre... Vi kan gå lidt længere ud her, tror jeg, så vi ikke skal overlappe så meget derude. Nå, Kim skriver, ham Ole har vi ikke været heldige med. Ej, det har vi aldrig nogensinde været. Kim, det ved du også godt. Men endelig har du set dagens lys, Kim, eller hvad? Hvis nu vi gør sådan her, kan vi så ikke svinge den rundt der? Det der, det er mega godt kørt, Rita. Det var der ikke mange, der kunne gøre efter det. Jeg siger det bare. Hey! Nå, så har vi... Hvad står der? FFP0312! Kommet i tanden! Hvor er entreprenøren blevet af? Ja! Yeah. FFP... 0312. Han har lige haft det problemer. Og så kan jeg ikke sige mere. Men entreprenøren, han er på vej tilbage. Der går nok ikke så lang tid før, at... ja, jeg må ikke sige alt for meget, sagde han. Jeg må ikke sige noget. Du har fået mundkur på, siger han. Så bare rolig. Han kommer igen. He will be back. Ej, nej, det var ikke sådan, Arnold, han sagde. Ej, hvad laver du, Majby? Hvad sidder han nu og kører med i stor vabiret, eller hvad sker der, mand? Ej, nej, nu stopper manden, du. Hvad skal du med sådan noget skrammel der, hva? Han skal ud og køre øvetråk her senere, så skal han køre med det der kæmpe ret, tror jeg. Hold nu fast, mand. Nej. Nå, jeg tror, vi har møg nok her. Nej. Nå, det må vi se, om vi kan se, eller om I kan se det på hans stream senere. På hans webkamera, når han skal sidde og lege med det der store ret der. Hold fat, mand, det er kæmpestort jo. Så har I også glæde til, når der er øjebrotruk over hos Mejlby. Nej. Nå, det er jo ikke frost. Det er 5 varmegrader, skriver Torben. Uha, ja, så er det da mærkeligt, at der kommer så meget sne, Torben. Men herhjemme har vi også fået varmegrader. Det er dæmme dejligt. Det har ikke været så koldt de sidste par nætter, som det ellers har ligget nede på det der fryspunkt der. Og det synes jeg dæmme er dejligt, fordi nu er jeg der ved at være træt af det der kulde. Nu vil vi have noget varme. Sol og sommer og varme. Rovej, hej Torben. Hvad skete der for din YT-kanal i dag? Er det dig, der har smidt videoer op, eller har du haft gæster?
Det ved jeg ikke. Det må Torben sikkert svare på. Jeg ved... Nej, nu kommer I! Jeg kan ikke mere. Nu er Bornholmeren også kommet på webkamera, du. Den er... De er benegale, alle sammen. Nej! Nej, nej! Fru Majby, har du fået den is der? Har du fået den is, fru Majby? Han skylder dig! Ej, nu fat, mand. Et webkamera med DK, et med Farmer Ole, et med Majby og kongen. Et med Prime Boy, og et med Arne, Stone Collector, mand. Den er helt galt, den der. Man kan dårligt se kongen for det der kæmpe ret, han er hængende der på, mand. Nej, hvor? Fru Majby, hvor har du støvet den mand op der? Så er vi færdige her. Jeg skulle op med den her igen, ja. Det er rigtigt. Vi tager lige hele vejen tilbage. Ej, nej, de er benegale, mand. I skulle se dem, kan jeg godt fortælle jer. Jeg skal have fundet ud af den knap der til det der Steam Deck der. Så jeg kan... Åh, der kommer en majtasker. Kom bare, majtasker. Hvem der sagde, kører den derovre? Nå, er det blinker med lyset? Og ja, så må det være mig. Rema 1000, hvad er du nu med ude købe DK? Rema 1000, nej, nu stopper han. Jeg skal have fundet ud af at skifte fra mit spilbillede over til Discord skærmbillede, så alle kan se de der tosser. Nu sidder han og viser gifler og alt muligt. Knægten, han har været i Prime. Han har slet ikke været ude at spise aftensmad. Nå, der er ikke i Prime. Hvad hedder det? Rema 1000? Nej, Klodshans, hvad laver du op i den der gravmaskine? Eller gravko der? Den kan du ikke finde noget at køre, Klodshans. Kan du? Så, nu kommer futteren. Kan raceren nå over sporet? Der kommer tog. Gå ikke over... Ja, ja, selvfølgelig kan det. Oi! Det der, det var tæt på. Men det lykkes, for det er endelig skive, mand. Nå, nej. Jeg magter ikke mere der. Oh my god. Det var utroligt nu, når hun endelig var kommet over og sidde på skødet, at hun så ikke også kunne sidde og mad ham med et eller andet dykt slik eller noget. Ej, hvad sker der? Har du skiftet navn til Levi's.dk? Nej! Nå! Dags Veje skriver Torben Jensen. DK skriver god aften igen. God aften, efter du har været ude og købe kage. DK! Nej, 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 nej. Cigarboy, hejsa igen her, DK. Ja, ja. For den raceren, inden han sluttede noget, han bunden. Lad lige mærke til det. Mikkel, hvad sidder du og kører ned i skuffen derop? Nej, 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 nej. Den er helt galt, du. Jeg var noget med, jeg skulle sælge mælk, tror jeg. Nå ja, jeg har jo samlet din lastbil op, bare med olie. Nej, det var ikke her. Nej. Vi fik helt drejet en tand for tidligt her. Vi kørte, det var fordi, jeg skulle bare lige ind og vende og se, hvordan det gik til. Ind på savværket herinde. Majby, så kan du godt opføre dig. Jeg så godt det der, Majby. Ej, han er stridt. Var det her? Nej, det er bjerg, så skal vi igen. Så er det længere henne, mand. Nej, det er kage fra Majby. Er det kage fra Majby? Nej, nej, nej. Du kan altså ikke tåle, at det er kage. Far Moli, hvorfor står du der klaner? Kom i gang med at lave noget, dreng. Hvor er det, vi skal ind? Er det helt herovre? Det var... Hvad sker der nu herovre? Nu kommer der garanteret et eller andet billede fra ham der. Nej, ja. Jeg magter næsten ikke at se det. Hvad sker der nu? Jeg skal ikke ind i den der. Det er Flemming! Hvad delen er det, du drikker, Flemming? Der skal jeg lige se, hvad der står der. Flemming! Hvor gammel er du? Du sidder ikke og drikker en rød scoop candy floss smag. Nej! Prøv lige at se her. Det her, det er hvad Flemming, han sidder og drikker. Scoop candy floss. Sådan, Flemming, sådan skal det være. Når du bliver træt af jordbær, så prøv den her. Okay, Flemming, er det en sodavand, eller er det saftevand, eller hvad er det for noget? Nej, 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 nej. Det sker, det må jeg prøve at huske. Hvor køber du dem hen, Flemming? Nå, vi skal lige have den her parkeret herovre, tror jeg. Så kan der nok en, der kommer og fylder den her op med noget møg på et eller andet tidspunkt, når vi skal bruge den igen jo.
Uopgi, og vi stopper den der. Sådan, mand. Vi skal have noget mælk. Har han fyldt mælk i eller noget? Det havde han. Vi skal på mejeriet. Jeg aner ikke, hvor det der mejeri ligger hen. Jeg tror faktisk, det ikke er det her i bunden, gør det ikke? Oliefabrikken. Det er heller ikke den, det er heller ikke den. Heller heller. Cement, asfalt, tire, gas. Residential. Det der mejeri. Vent nu lidt, det ligger heroppe, tror jeg. Spinderiet. Og det der, det er guldproduktion. Det der, det er shoppen. Dealership, det er used tires. Bageri. Nej, det var ikke den. Var det bageri, han sagde? Eller han sagde mejeri, gjorde det? Der er ikke noget mejeri herinde, farmor. Nu må du holde op. Yes, yeah, I got it. Så gør vi lige sådan der. Så ved vi nemlig, hvor vi skal hen af. Vi skal på mejeriet med noget mælk. Og det bliver dælen godt. Så vi kan få nogle produktioner i gang derovre også. Nå. Chicago Boy, tosseklubben på Discord. Ja, det kan man vist roligt sige. Chicago Boy. Wow. Michael Steinø. Steins. Ja, det kan jeg. Steinsø. Jeg tror, der står Steinsø. Michael Steinsø. Jeg håber, det er rigtigt, jeg udtaler det. Han skriver, hejsa. Jeg har de samme maps som dig. Sådan, Michael. Mega godt. Det er jo så et spørgsmål, om du har alle de samme maps, Michael. Velkommen til, Michael. Det er saftevand, skriver Romkuglen. Ja, det er nemlig rigtigt. Ræserne er faret vildt, skriver Robert Vejle. Nej, nej, Robert, hvordan kan du tro det? Det sker aldrig for ræserne, det der, det ved du godt. Men nu skal jeg lige have fundet den der grønne søjle der, fordi du er bange for, at jeg går lidt for langt. Ej, jeg kunne ikke nå rundt der. Ja, ja, slap af. Hvad laver det der? Det er Bornholmeren, der kører i sine to serverer. Så kommer Susi kørende bag i den gule to serverer. Ja, så kom dog, kør! Hvem er det, der kommer i den der hvide der? Det er Arne, tror jeg. Han er sådan en sportbil. Nej, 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 nej. 40 ser med 36 likes. Det er mega sejt, man. Hvor skal jeg det i salen? Det skal jeg nok herom, tror jeg. Det var det så. Jo, det var der. Tilbage. De bakker utroligt dårligt, de her lastbiler. Nå, vi får lige læst af jer. I en butikræseren. Okay. Sådan, DK. Det er saftevand for dagligbrugsen. Okay, Flemming. Mega godt. Jeg prøver at huske det. Elias Dahl skriver, hey ræseren. Halløj, Elias. Og velkommen til os. Chicago, der var en bil i ræser. Ja, yeah, det var der nemlig. Så er der mælk i. Far Moli er kommet hjem. Tror jeg ikke, skriver Michael Steinsø. Nå, det tror du ikke. Okay. Ah, men du har sikkert de samme, men nogle af dem, jeg spiller på, de er jo redigeret, som man siger. Var der en mere, der sendte noget herovre, eller hvad var det for noget? Jeg kan ikke lige huske, hvad der skete derovre. Jeg skal lige se engang. Nej, der kom ikke mere. Jeg synes bare, der var en, der skrev en masse der besked. Jeg ved ikke, hvad sker der? Nej, så er der. Vi kører hjem på gården! Vi siger lige skål til alle sammen, og rigtig dejlig, hjertelig påske, alle sammen. Ej, det var godt det der. Ja, den er syrlig, den der. Der er en sekund, jeg vil sige. Nå, nu når jeg slutter her om sådan så små cirka 20 minutter, så tror jeg, at ham der... Hvad skriver han nu? Hvorfor skriver han det til mig som musiknoder? Det forstår jeg ikke. Nå. Det må han også selv om. Vores buschauffør kan ikke køre bus. Hvem i alverden er jeres buschauffør? Det ved jeg ikke, hvad. DK, lad være tid at se så sur ud! Hvad er der med den? Hvad snakker han om? Han er helt vægknækken op, tror jeg. Ja, hvad er der med din telefon? Hvad? Der er sgu da ikke noget. Nå, der!
Hvorfor skriver du, jeg er bagud? Jeg er da ikke bagud, mand! Jeg er så dumt, mand. Nej, jeg er ikke bagud. Jeg er født foran. Nej. Nå, men det jeg vil sige, det var, at ham der, Majby, og så en masse andre, skal vi sende og spille Eurotrop her. Klokken 20.30 cirka, når raceren han stopper, så keder I jer, og I ved, hvad I skal lave sådan en lang fredag aften. Så bliv hængende til, jeg er færdig, så smider jeg lige alle mine dejlige ser over til Eurotrop kongen Majby, som altid kører galt i sin stream også. Hvor modig! Hvad skal vi lave? Der er Klaus Hans, der er farmer Rudi. Hvem kører bag mig? Det er der ikke nogen, der gør. Så er der en farmer Rudi. Jeg er klar. Jeg er født klar. Jeg skal ud og trumme. Nummer 20. Sådan, mand. Mega godt. Det gør vi lige, farmer Rudi. Vi skal ud og trumle. 41 seere, 37 likes har vi op på. 14 nye kanalmedlemmer også! Mega sejt, siger jeg bare. Hvad med kernemælkshornene? Har du fået smagt dem? Nej, det har jeg ikke, Flemming, for jeg har fuldstændig svedt dem ud af knoppen. Det er da først nu, at jeg lige kommer i tanke om dem, Flemming, fordi du lige siger det til mig jo. Det har jeg ikke, Flemming, desværre. Majby, han skriver et eller andet med, vores buschauffør ikke kan ikke køre bus. Og så kommer der nogle noder. Det ved jeg ikke, hvad for noget. Det, er det den der sang? Vores buschauffør, han kan ikke... Det ved jeg ikke, ender det ikke. I don't know. Hvor kan jeg komme med... Jo, jeg kan vist godt komme ind derovre, kan jeg ikke? Så jeg skal over til den der ligger derovre. Åh, der er plads, så vi lige kan komme ind her. Vi går ikke, vi kører ind i markerne. I eller afgrøden hedder. Registrerer sodavand? Ja, så er det brug. Lige i dag, der gør. Ellers så er den stadigvæk på den røde saftvand. Det kan jeg love dig. Skål, skriver DK fra Mønneholm. Jannik, han sender nogle kyllinger. Ja, det er godt, Jannik. Jeg elsker kyllinger. Men de smager bedst, når man kan spise dem. Jeg har nemlig nogle påskekyllinger med nougat. De smager mega godt. Bare spørg Mikkel Fendt. Han ved alt om mine kyllinger, du. Vi giver den noget gas her, du. Nå, DK han sidder og vifter med et vandglas. Jeg kan godt forstå, at du kun drikker vand med alt det kage, du skal indtage. Hold da fast, mand. Nu får vi ikke lavet nogen held i dag, vel? Nej. Den er god, den der. Sådan, mand. Han drikker så meget kage, så jeg tror, det er helt vildt. Hvorfor er der to teksturer herovre fra mod? Nå, det er bare fordi, det er lyset, der gør det. Jeg troede lige ikke, at helt mange den var så til. Nej. Nå! Vi kører lige rundt til højre her. Jeg kommer fra Bornholm. Jeg kan tage Bornholm, ligesom Bornholm, men DK kan. Nej, jeg skal have sin spejsel. Nej, det ikke er tror du, at du kan smide dine seer over til Majby? Gud ja, det ved jeg ikke, om jeg kan. Nu må vi se. Nej, det kan jeg ikke. Så I skal selv finde Majbys kanal i dag, for jeg kan ikke komme ind i det der redigeringshaløjse. Ind i, i YouTube Studio. Der skal jeg altid lige ind og, med mindre, at den kan huske det fra sidste gang, men det tror jeg ikke, den gør. Man skal ind og vælge hver gang, nemlig. Så, når klokken er 20.30, når jeg stopper, så skal I selv finde Majbys kanal. Men jeg tror også, i fleste af den, I har den. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker for YouTube, og siden at vi ikke kan få lov til at komme ind og trykke på den der redigere-knap der lige for i dag. Der er også nogle af de andre, der har prøvet. De kan heller ikke komme ind og trykke på den knap der, så det er ikke kun mig, der har problemer. Det må være YouTube, der er ved at opdatere et eller andet, tænker jeg lidt måske. Det kunne jeg forestille mig. Janne, han skriver dyt i din klasse. Det er bare et ganske almindeligt horn. Der er ikke så meget i det her horn her, Janne. Desværre. Sådan der, man. Lias, nej! Er lastbilchaufføren live i TS2? Nej, hvor spændende. Lias. Chicago boy! Hvad lov du der? 20 kroner! Til Rejsen! YouTube-kanal!
påskekage til hans overtryn. Oh. Det kan I leve langt på, den der, var bare fordi jeg lige var faldet i søvn der. Nej, man skal høre meget her. Cigarboy, tusind tak for donationen til noget påskekage til sovetrynden, Ræseren. Nej. Nu tror jeg bare, vi laver den her trick her, så lige gør den her. Ej, kan vi ikke lige få den hele vejen rundt? Åh, det kan vi godt, sådan der. Sådan. Det er mega godt kørt, det der, Ræseren. Så tusind tak, Cigarboy. Mega fedt. Jeg drikker ikke noget kage. Nej, du spiser vel kage, tænker jeg. Flemming Elsen, jeg har påskeæg med marcipan og hindbær, de er gode. Oha, ja, Flemming, de er også gode. Men jeg kan altså bedst lide dem med marcipan og nougat. Det er simpelthen bare min yndlings. Jeg kunne æde rent nougat, hvis det skulle være, kan jeg godt fortælle dig. Det er noget af det fedeste, det jeg ved. Det er simpelthen bare at sidde og spise rent nougat. Der kommer der lige nogle kyllinger og nogle kødben fra Jannik. Skal jeg også have kødben, Jannik? Sådan, mand. Yeah. Hvordan drikker man kageræs, herr Ræs? Ej, har jeg fået sagt det? Det har jeg åbenbart så. Ja, det ved jeg ikke, hvordan man drikker kage. Jo, det ved jeg godt. Du smider det op i din blender. Så kommer der noget mælk i og noget saftevand, og så kører du det bare ned. Så kan jeg love dig for, at du kan drikke det. Aha! Janni, det kan jeg ikke køre. Nej, det hedder jeg ikke. Jonas Pedersen, han skriver, herr Ræseren. Halløj, Jonas Pedersen, og velkommen til. For det er endelig skuret da. Godt at se, der kommer nogle mennesker ind og kigger på Ræserens ben. Husk nu, at man også skal spille med om fredagen jo. Husk, jeg spiller altid kl. 19.00 om fredagen til kl. 20.30. Så er vi ramt 40 likes i dag. Hvad siger I? Det er der kanon stort, mand. 40 likes. Bummelummelum. Mega, mega sejt. Der er nogen, der gider komme ind og smide et like. Sådan en påskefredag her, eller langfredag hedder det jo godt nok. Det er mega godt. Har du det godt, Ræseren, skriver Biskær. Altså, Biskær er gode mennesker. De har det altid godt. Og så ved du også godt, Biskær, så har Ræseren det mega godt. skal lige passe på sådan der. Jeg håber, alle I andre også har det mega godt, for det har Ræseren i hvert fald. Nå, jeg har lige sådan en lille miniferie her på en 6 dage. Det er delt med dejligt, du. Hold fat, mand. Far Moli, jeg kommer hjem på gården. Far Moli, der er ikke noget med, at du kan få lov til at sidde og hænge her. Den går ikke, Far Moli. Så op med den der, og ja, vi skal hele vejen udenom for at komme hjem, jo. Og vi skal også lige have lukket den der. Kan vi komme ud herovre ved skoven? Nej, det kan vi ikke, fordi jeg er nødt til at køre ud, for der er hegn helt hvor langt skoven der. Det er en smalt, det hegn, du. Men sådan er det, nogle gange. Det må vi sige mig, den her inde, nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Det kan også være, den er blevet. Det kan jo være, den er blevet tromlet. DK, der står 0 likes hos mig. Ja, så skal du nok opdatere din side godt, DK. Jo, du skal, for den er oppe på 41 hos Ræseren. Der kommer lige 2 kaniner fra Flemming. Mark 8. Skal jeg også trumme den? Jeg gider lige at smide ham meget langt væk. Åh, nej. Er jeg køn? Nej, han er ikke køn nu. Nej. Nå, vi skal lige over på den anden side af floden her. Det er her, hvor Mikkel og alle de andre, de altid plejer at køre galt, jo. Vi skal lige om over Trumlemark 8. Mark 8 også. Den skulle ligge derovre. Hvem er det, der kører derovre? Det er en, der kører med en sommerskud. Det er... Hvem er det, der kører derovre? Ja, nu er jeg ikke på at se, hvem det var. Altså. Woo! Bjarne Thornton, smut igen! Ræseren, kan I alle have en forårs og god aften? Ved du hvad, Bjarne? Mega meget i lige måde, Bjarne. Og Bjarne, nu kommer du snart ind og hilser på Ræseren med et brugeligt headset og mikrofon, ikke også? Altså, Bjarne, jeg håber, du får det til at virke på et tidspunkt, jo. Ring.
Men tusind tak, fordi du måtte kigge med, Bjarne Sunden. Janik skriver, og hvis du ikke sover på tirsdag, det gør jeg ikke, fordi der er jeg en lysvogn. Det kan jeg skal da ikke have misset en live med kanalmedlemmer to gange i træk. Er det da sindssygt, mand? Jeg får fuldstændig... jeg bliver banket ned, jo så. Det tør jeg simpelthen ikke, kan jeg godt fortælle jer det. Ah, nej, den går ikke, den der. Det tør vi slet ikke, det der. Flemming skriver, i lige måde, Bjørnum. Rasbiskær, jeg har det mega godt. Jeg snakker med en af mine venner på min iPad, sådan. Det skal man også have tid til, Bisker. Jeg hører mig også inde på farming multiplayer server med Volvo på videre. Ingen Volvo-lastbiler, kun Scania-lastbiler. Ja, ja, kun Scania. Kun Scania, Rasmus. Michael Steinsø, du siger mit fulde navn rigtigt. Og jeg har den, hvor du er entreprenør og Mazum County. Ved du hvad? Michael, det er mega sejt, det der, det er. Det er mega sejt, Michael. Sådan skal det være. Sådan skal det være. Det er også nogle fede maps. Det er det altså. Det er helt sikkert. Der er mange fede maps, men der er det også noget, der er noget, noget skræmmende. Lad os bare sige det sådan. Nej, det tør du ikke, skriver DK. Hvad tør jeg ikke, DK? Fortæl mig, hvad jeg ikke tør, DK. Er det det der med en timeout, jeg ikke tør, eller hvad sker der? Hvad sidder han nu og viser deroppe frem muligt? Jeg kan ikke se, hvad der er frem muligt. Jeg kan ikke se, den viser jo ikke noget, jo. Det falder jeg ikke, Bjerg. Er det det hjert, der du snakker om? Jamen, hvad er det for et hjert? Har han fået et hjert af en kvinde, eller hvad sker der? Han ligner sådan en på webkameraet, som er nyforelsket, kan jeg godt fortælle. Det skal man også have lov til at være, farmoni. Man må gerne være nyforelsket en gang med. Det er der skam. Ikke noget forkert i. Skal vi ikke lige have noget lys på her? Jeg skal ikke dårligt se noget. Sådan der, så kan vi bedre se, hvad der sker her. Det ser så godt ud, det der, det gør. Det er mega sejt. Wow. Janik, hvis ikke tirsdag, hvad så med fredag? Nej, jeg falder ikke i søvn fredag. Nej, jeg skal ikke sove. Det var noget, der skete, som ikke skulle være sket, Janik, ikke? Du må bære lidt over med den gamle her, Janik. At sove tirsdag igen? Nej, det tør jeg ikke. Jeg var helt ret i det, går. Så kommer jeg ikke på Discord den næste 4 måneder, tror jeg. Skål alle sammen! Fordel, vi skal ud af skjorter! Ah, kan vi ikke lige nå at blive færdig med den her magt? Det tror jeg godt, kan. Far Moli, skal du ikke lave noget? Ej, nu skal jeg også sidde og se hans sure tær, du. Det magter jeg simpelthen ikke. Far Moli, har du lige taget hul på et par nye strømper, eller hvad? Kan vi lige stikke... Ej, nej, nej, nej. Den er helt galt med ham der. Han, i dag, han er helt væk, du. Det er en skam, I ikke kan se det, men der fik vi lige lavet en helligdag der. Men det er Janik. Du nåede ikke at se det, og du nåede ikke at skrive det. Så den gælder ikke, hvis du skriver det, Janik. Og så hjælper det også, hvis man tager de der trumler ned. Raceren får en i skivet, mand. Vi prøver igen. Sådan der. Ned med de der banditter der. Ej, nej. Nå, det var jo dejligt, at vi både nåede i bund i chatten og det hele i dag, mand. Nej. Jeg er mega glad, kommer der... vi skal derover i sådan der. Sådan der, mand. Haha, det er godt. The Stone Collector'en Arne Olsen skriver, vi kanalmedlemmer har snart 2 måneder til gode med alle de aflysninger. Ej, nu stopper du, Arne. Nu stopper du, Arne. Aflysninger, det har der kun været. På grund af, at der var et eller andet tosse, der fik gravet et kabel over, ikke? Så jeg ikke har noget internet i 4 dage. Eller hvor lang tid var det? Ej, 3 dage var det ikke. Jeg tror faktisk, det er sket 2 gange, hvor jeg har mistet internetforbindelsen. Jeg tror faktisk, det har været sket før en gang også. Jeg mener, at det har været 1 gang før. Jo, det tror jeg. Det er kun at være med at sidde og give mig fingrene også, fordi du ved ikke en disse mand. Nå, var det pegefingeren?
Så! Ned med den der trummel igen nu. Så, der, og vi skal herover i fordel, mand. Den kører noget skævt, den her mark. Hvorfor kører jeg kørt så skævt derovre? Nå, det er der ikke noget, jeg ved. Det er der ikke noget, gør vi. Nu skal vi dele med her trummel, den her færre endnu. Det er mega godt. Ja. Mikkel Fendt, han skriver, vi ses. Det gør vi, Mikkel. Og det var mega godt, Mikkel, at jeg gider ikke engang at snakke til ham, for han er gået, kan jeg se. Så har han ikke sit headset på, jo. Ej, Mikkel, det var mega godt, du var med at spille med. Og lige hvad i chatten også. Nå, det er fordi, han er ved at ræse ind, kan jeg fortælle jer. Ja, det var så også på tide, Mikkel. Klokken den er så også kun... hvad laver han nu? Nu står han oppe i sengen og laver Gangnam Style. Ej, nej, nej. Hold nu fast, hvad sker der, knægt, mand? Så har jeg lige været ude og få noget vand i det der frityre, det også kan jeg se. Nej. Hold nu fast. Så får han lige igen for Gangnam Style. Og far mig roligt også. Arne, kan du også lige lave Gangnam Style op fra sengen, eller hvad? Det er jo helt sindssygt, det der, mand. Nej. Jeg kan ikke mere, nej. Altså. Nå, det kan jeg skrive i bund. Det var også på tide. Ja, det har været den sidste halv time. Det går ikke også. Sidder han og ruller med øjnene op. Cigarboy, han er ved at tykke øjne. Det går ikke så godt her, morfar. Det går da fint. Det går... Hey, Cigarboy! Du skal sammen med ind og spille farming. Det ved vi godt. Det var pegefingeren, skriver DK. Ja, det ved jeg da godt. Der er heldig det, skriver Arne. Ej. Arne! Nu tager du din søn, Jannik, og så går I væk. Væk to, I også, fordi nu stopper I det med jeres heldig dag der. De er taget. De er jo bindende. Ej, far mulig. Hvad sker der for knægten, mand? Så står han med et æsel ud over hovedet og laver Gangnam Style samtidig med. Eller, nej, ja, det kan jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere! Ja, vi skriver en gang en kabel, en gang var det ikke din bror. Jo, det er rigtigt, der har også været... det er rigtigt, der var også min bror, ja, men jeg mener, der har været to gange, hvor jeg mistede internetforbindelsen. Hvor jeg ikke har kunnet sende live. Jeg tror, der har været to gange. Det er jeg ret sikker på, der er. Det er jeg ret så sikker på, i hvert fald. Nu skal jeg dæle mig lige at vaske den her bandit. Bum, bum. Kan vi lige over på den der. Væk, farmor, du bliver våd. Så, farmor, kan du godt stoppe dit Gangnam Style der. Nej. Den er helt gal, mand. 31 seere er stadigvæk med, og der er... 44 likes. Det er mega godt, farmor, du skal vaskes. Nej. Farmor, så kan du godt tage traktoren og køre den på plads. Så har du også lavet dagens gode gerning, farmor. Så kan vi lige hænge... Ja, du sidder her også fast. Hvad laver du, farmor? Du skal ikke trykke den ud, vel? Ebrus, han er så dum. I dag, der skal raceren slutte af over på den her, tror jeg. Jo, hvis I kan komme derop. Jeg ved bare ikke, hvordan vi skal komme derop. Det kan jeg ikke. Jo, så er den der. Så kan jeg stå på den her. Hvis jeg kan komme op der, og så kan vi kigge den vej der. Det var mega godt, det der. Nå. Boys and girls and everything. Cigarboy, ja, resten, når jeg har købt det ret opdater. Men det er lige noget galt til mine forældre, som kommer først. Chicagoboy, man behøver ikke ret opdater for at spille farmen. Man kan sagtens bruge tastaturet. Og jeg vil gerne hjælpe dig med at lære det, hvis det er det kniver for dig. Det er jo også Chicagoboy, men det er altid godt lige med en stikpind, ikke? I lige skal vi tage for en god og kort live, dem ses rejseren på tirsdag. Altså Elias, den var ligesom den plejer at være fra 19 til 20.30. Men godt du er inde og kigge med, Elias. Og godt du kommer på tirsdag. Flemming skriver tusind tak for en fin aften. Ses det, gør vi Flemming. Jannik, de er helt op at køre. De har savnet dig. Ja, det må de jo bare have, Jannik. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. At du ikke...
Ej, ham bliver far muligt. Han er helt vægtet. Thomas Hansen, tak for i aften, racerne. Og er du live i weekenden? Jeg vil ikke love noget, for jeg har et projekt, jeg er gang i sammen med entreprenøren. Det er fordi, han skal have nogle fif til forskellige ting, nemlig. Så derfor, Thomas Hansen. Men godt, du er inde og kigge med, Thomas Hansen. Tusind tak. Æselfarmolig køreskriver.dk. Jep, det kan jeg dele med se. Michael Steinsen. Men FS25 udkommer start. Det er der ikke nogen, der ved, Michael Steinsen. For der er ikke givet nogen dato på det. Så det er der ikke nogen, der ved, Michael. Desværre. Det er noget reklame, du har set et eller andet sted, som ikke passer. Det er det eneste, jeg kan sige til. Det kan være, at han skriver tak for god livestream. Undskyld, jeg kørte en traktor i floden. Ej, Dekolan, har du været i floden? Nej, nej, nej. Fy, ja, det går godt. Det går nok. The Stone Collector, Arne Olsen, skal du ses. Det gør vi, Arne. Og tusind tak, fordi du også var inde og kigge med. Chicago Boy, tusind tak for endnu en livestream. Her kan jeg ikke blive på den op, grøn racermand og et hjerte. Tusind tak, Chicago Boy. Jan skriver, det er kursus, vil jeg gerne se. Ja, ved du vel, Jannik? Rasmus Biskjær, jeg har også savnet dig med, men det er godt, Biskjær. På YT, Michael Dejsø. Yep, Michael. Det er svinden og humbug, det du har set, kan jeg fortælle dig. Det går, jeg smider lige i tanden. Det går da bare. Og racerne skal sige mega, mega, mega mange. Jeg skal lige se, om jeg kan gøre noget her. Tusind tak til de der dejlige mennesker, der har været inde. Og jeg kan ikke trykke på min redigerknap, desværre. Jeg beklager. Men så er det godt, at I kender hans kanal. Og ellers så kan det være, at der lige er kommet et link op i chatten. Til at se en Eurotruck-chauffør lige om et øjeblik. Vi skal tak til Stone Collectoren, Joni, Farmoli, Dekolat, Majby og Mikkel, der var med ind og spille. Og så ved jeg ikke, om der er andre med. Det kan jeg ikke huske. Men hvis der er, så tusind tak for det. Raceren skal sige tusind tak til dem, som har valgt at donere til Racers YouTube-kanal. Enten via Superchatten, eller MobilePay, eller MobileBox, eller ved at smide mega fans op i chatten. Det er mega sejt. Mega, mega, mega sejt. Men der kom i hvert fald 14 nye kanalmedlemmer i dag, så det er super, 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 super sejt. 44 likes, og der er stadig 21, der kigger med. Det går, han har lige valgt at smide en masse link op til Mighty 1246. Så I kan komme over og se noget Eurotruck, fordi han... Noget Eurotruck? Fordi han er nemlig, hvad hedder det, live nu. Og keder jer, så gå over og kig med. Og til allersidst, så vil jeg sige, entreprenøren, arbejdsmand, han er travlt de næste par dage. Så vi ser, hvad der sker i det frise. Ellers er jeg i hvert fald live på tirsdag. Og jeg kan love jer for, at jeg er live på tirsdag. Jeg skal ikke møde noget. Biskjær kommer frem 25, helt seriøst. Det er der ikke nogen, der ved. Biskjær, game over, skriver Chicago, og det er nemlig rigtigt. Det er jo. Hej, Rasmus Biskjær. Skål, skriver Jannik. Skål. Kan I hygge jer alle sammen? Og det er værste søde og rar at gå over og save ham der, Majby, over. Fuldstændig på sidelæns i hans chat derovre. Vi ses alle sammen. God påske for